Hej kære lytter. I dag taler vi om et emne, som mange kender. I dag handler det om dårlige vaner, og vi viser dig, hvordan du kan tale om dem på dansk. Det er et rigtig godt emne. Mange mennesker har dårlige vaner, men de taler ikke om dem. Præcis. Dårlige vaner er tit pinlige. Man tænker, det er kun mit problem. Men det passer ikke. Alle har vaner, som ikke er gode. Og mange ved ikke, hvordan de skal tale om det på dansk. Derfor er dette emne perfekt til at lære dansk. Du lærer nye ord, nye sætninger, og du lærer dig at tale om dit eget liv. I dag lærer du dansk til din hverdag. Ikke kun grammatik, men rigtig sprog. Og måske hjælper podcasten dig også med at ændre noget. Præcis. For sprog hjælper os med at forstå ting. Og når man forstår noget, kan man ændre det. Et spørgsmål til jer. Har I en dårlig vane? Måske for meget mobil, for sent i seng eller for lidt motion? Mange mennesker kigger længe på deres mobil om aftenen. Du kan for eksempel sige, jeg er tit for længe på mobilen, eller jeg sover for lidt. Eller jeg spiser tit usundt. Disse sætninger er meget enkle, men meget vigtige. Skriv gerne en sætning i kommentarerne. Så øver du dansk og tænker over dig selv. Jeg fortæller kort om mig selv. Min dårlige vane var længe mobilen. Om aftenen i sengen læste jeg stadig nyheder. Det kender jeg godt. Jeg kunne så sove dårligt. Næste dag var jeg træt og ukoncentreret. Men jeg vidste ikke, hvordan jeg skulle tale om det. Jeg havde det lige så. Jeg tænkte tit, i morgen ændrer jeg det. Præcis. Mange mennesker tænker sådan. I morgen, næste uge eller næste år. I dag vil vi tale om, hvorfor det er sådan, og hvordan man kan tage små skridt. Små skridt er vigtige. Mikkel. Vores plan for i dag er enkel. Først taler vi om, hvad vaner er. Vi forklarer også, hvorfor vi gør ting, der ikke er gode for os. Samtidig forklarer vi vigtige ord. Bagefter taler vi om, hvordan man kan ændre vaner. Vi viser det med gode vaner til at lære dansk. Til sidst giver vi jer enkle eksempler fra hverdagen. Og til slut stiller vi jer nogle spørgsmål til at være med. Så starter vi med det første kapitel. Først taler vi om, hvad vaner er. Dette emne er meget vigtigt, fordi vaner påvirker vores hverdag meget. Ja, mange mennesker tænker ikke meget over deres vaner. De gør ting automatisk. Præcis. En vane er noget, man gør tit. Man tænker ikke mere over det. Det sker bare. For eksempel at se på mobilen hver morgen, eller blive længe op om aftenen. Eller altid spise slik, når man er træt. Rigtigt. Det er typiske vaner. Ordet vane er vigtigt. En vane er noget regelmæssigt. Man gør det ens hver dag, eller meget tit. Og ikke alle vaner er dårlige. Præcis. Der findes gode vaner og dårlige vaner. En god vane gør os godt. En dårlig vane gør os ikke godt. For eksempel er at gå en tur en god vane. Ja. Eller at lære lidt dansk hver dag. Det er også en god vane. En dårlig vane er for eksempel for lidt søvn. Eller for meget tid på mobilen. Præcis. Nu taler vi om, hvorfor vi gør ting, der ikke er gode for os. Det er et meget vigtigt spørgsmål. Ja, hvorfor gør vi egentlig det? Ofte gør vi ting af bekvemmelighed. Bekvemmelighed betyder, at noget er let. For eksempel er det lettere at blive på mobilen, end at lægge den væk og sove. Det kender jeg rigtig godt. Jeg også. Et andet vigtigt ord er automatisk. Mange vaner er automatiske. Det betyder, at vi tænker ikke mere. Man opdager det nogle gange først senere. Præcis. Man kigger på klokken og tænker, det er allerede sent. Mobilen var igen fremme for længe. Det sker for mange mennesker. Ja. Et andet vigtigt ord er grund. En grund er en årsag. En grund til dårlige vaner kan være stress. Når man er stresset, gør man tit usunde ting. Præcis. Stress er et meget vigtigt ord. Stress betyder, at man føler pres. Man er træt eller nervøs.
Så tager man hurtigere slik eller mobilen. Rigtigt. Nu forklarer vi et andet vigtigt ord. At vende sig til. At vende sig til noget betyder langsomt at lære noget, indtil det bliver en vane. For eksempel kan man vende sig til at høre dansk hver dag. Meget godt eksempel. Det modsatte er at vende sig af med noget. Det betyder at stoppe en dårlig vane. For eksempel at vende sig af med at gå for sent i seng. Præcis. Disse to ord er meget vigtige. At vende sig til og at vende sig af med. Jeg synes, disse ord er meget hjælpsomme. Jeg også. Nu taler vi om en følelse, mange kender. Dårlig samvittighed. Ja, det kender jeg. Dårlig samvittighed betyder, at man ved, noget ikke er godt, men man gør det alligevel. Bagefter føler man sig dårlig. For eksempel efter for meget slik. Præcis. Eller efter for meget tid på mobilen. Man siger så, jeg har dårlig samvittighed. Det er en meget vigtig sætning. Ja. Nu et andet vigtigt ord. Ændre. Ændre betyder at gøre noget anderledes. Mange mennesker vil ændre deres vaner. Præcis. De siger, jeg vil ændre mine vaner. Eller, jeg vil ændre noget i min hverdag. Men det er ikke let. Det passer. Derfor er det vigtigt først at forstå, hvad vaner er. Uden forståelse er forandring meget svær. Man skal lære sig selv bedre at kende. Nu vil jeg kun tale om mine dårlige vaner. Jeg synes, det er vigtigt, fordi mange mennesker har lignende problemer. Ja, dårlige vaner hører med til livet. En dårlig vane for mig var længe at gå for sent i seng. Jeg vidste, det ikke var godt for mig, men jeg gjorde det alligevel. Det kender mange mennesker. Om aftenen så jeg ofte serier eller sad længe med mobilen. Jeg sagde til mig selv, kun 5 minutter mere, men det blev altid flere minutter. Det sker hurtigt. Næste morgen var jeg så træt. Jeg havde lidt energi og var i dårligt humør. Alligevel gjorde jeg det samme om aftenen. Det er en typisk cirkel. En anden dårlig vane for mig var for lidt bevægelse. Jeg sad meget og lavede næsten ingen sport. Det er meget normalt i hverdagen. Jeg tænkte tit, i dag har jeg ikke tid, eller i morgen starter jeg, men i morgen kom ofte ikke. Det hører man tit. Min mobil var også en stor dårlig vane. Jeg kiggede ofte på mobilen uden grund, under maden, i sengen eller på farten. Det er sådan for mange. Jeg har mærket, at det gør mig urolig. Jeg kunne koncentrere mig dårligere og blev hurtigere stresset. Dårlige vaner har ofte følger. Ja, men det var vigtigt for mig at forstå, at jeg er ikke den eneste. Dårlige vaner gør os ikke til dårlige mennesker. Præcis. Det første skridt er at være ærlig over for sig selv og at tale om det. Og det er netop det, vi gør her. I næste del taler vi om, hvordan man kan tage små skridt for at ændre dårlige vaner. Skridt for skridt. Præcis. Nu taler vi om, hvordan man kan ændre dårlige vaner. Det er den sværeste del for mange mennesker. Ja, mange ved, at noget ikke er godt, men de ved ikke, hvordan de skal starte. Præcis. Det vigtigste først, man behøver ikke ændre alt på én gang. Store forandringer, der er ofte for svære. Det har jeg selv oplevet. Derfor taler vi i dag om små skridt. Små skridt betyder, at man kun ændrer lidt, men gør det regelmæssigt. Det føles mere overskueligt. Præcis. Det første vigtige skridt er at observere. Observere betyder, at man ser nøje på, hvad man gør. For eksempel, hvornår kigger jeg på mobilen? Meget godt, eller hvornår går jeg for sent i seng? Når man ved det, så forstår man sin vane bedre. Jeg har lagt mærke til, at mine dårlige vaner ofte kommer om aftenen. Det er sådan for mange. Det andet skridt er at beslutte. Beslutte betyder, at man bevidst laver en lille ændring.
Ikke perfekt, bare lidt bedre. Præcis. For eksempel, jeg lægger min mobil 10 minutter tidligere væk. Eller, jeg går i dag 5 minutter tidligere i seng. Det lyder nemt. Ja, og netop det er vigtigt. Simpelt betyder ikke dårligt. Simpelt betyder realistisk. Realistisk er et godt ord. Ja. Realistisk betyder, at noget virker i det virkelige liv. Det tredje skridt er at gentage. Gentage betyder at gøre noget tit. Præcis. En ny vane opstår gennem gentagelse. Hvis man gør noget tit, bliver det langsomt normalt. I begyndelsen er det uvant. I starten er det uvant. Nye vaner føles ofte mærkelige, især når man lærer dansk. Præcis. Mange siger, jeg vil lære dansk, men jeg har ikke tid. Eller, jeg er for træt. Det er helt normale tanker. Det har jeg også tit tænkt. Jeg også. Derfor er det vigtigt at se dansklæring som en lille vane, ikke som et stort projekt. Man behøver ikke lære en time hver dag. Små ting er ofte nok. Præcis. En rigtig god vane er at høre lidt dansk hver dag. For eksempel en podcast, en video eller musik på dansk. Det kan man nemt gøre i hverdagen. Ja. Mens man laver mad, går tur eller sidder i bussen. Man kan sige, jeg hører 10 minutter dansk hver dag. 10 minutter er muligt. Præcis. Muligt betyder, at man kan klare det. En anden god vane er læsning. Læsning betyder at læse korte tekster på dansk. For eksempel nyheder, korte historier eller lette tekster. Præcis. Man behøver ikke forstå alt. Det vigtige er at læse regelmæssigt. Man kan sige, jeg læser lidt dansk hver dag. Det tager presset væk. Meget vigtigt. Pres gør læring svær. Uden pres lærer man bedre. En anden god vane er at skrive. At skrive har hjulpet mig meget. Mig også. At skrive betyder at lave egne sætninger. For eksempel skrive en sætning om dagen. Det kan være en meget enkel sætning. Præcis. For eksempel, i dag har jeg arbejdet. Eller i dag var jeg træt. Det vigtige er ikke perfektion, men regelmæssighed. Regelmæssighed er et vigtigt ord. Ja. Regelmæssighed betyder at gøre noget tit og igen. Hellere 5 minutter hver dag end en time 1 gang om ugen. Det har jeg mærket, når jeg lærer dansk. Et andet vigtigt punkt er at tale. Mange mennesker er bange for at tale. Ja, bange for fejl. Præcis. Men det at tale er en meget vigtig vane. Man kan tale med sig selv eller læse højt. Det gør jeg nogle gange derhjemme. Meget godt. Man kan sige, jeg taler et par sætninger dansk hver dag. Selv alene tæller. Det er beroligende. Ja. Nu et vigtigt punkt. Dårlige læringsvaner. Mange lærer kun, når de har motivation. Motivation er ikke der hver dag. Præcis. Derfor er vane vigtigere end motivation. En vane virker også uden lyst. Det er en meget vigtig tanke. Ja. For eksempel, jeg lærer hver dag på samme tid. Selv når jeg ikke har lyst, lærer jeg lidt. Lidt er bedre end ingenting. Præcis. Og en anden vigtig ting, vær venlig mod sig selv. Det er svært for mange. Ja. Hvis en dag ikke lykkes, er det okay. Man kan sige, i dag var svær, i morgen fortsætter jeg. Det hjælper meget. Nu en lille øvelse til jer. Meget godt. Tænk på din dansklæring. Hvilken lille vane kan du starte i dag? For eksempel, jeg hører 5 minutter dansk hver dag. Eller jeg skriver en sætning på dansk hver dag. Eller, jeg taler dansk højt hver dag. Skriv denne sætning ned eller sig den højt. Sådan begynder en god læringsvane. Skridt for skridt. Og uden pres. Præcis.
og sådan bliver dansk en del af din hverdag. Det er vores mål. Nu taler vi om en af de vigtigste vaner, når man lærer dansk. Det er at tale. Mange tænker, at tale er et talent, men det passer ikke. At tale er en vane, som man kan lære. Ja, det er meget vigtigt for mig. Tidligere tænkte jeg er bare dårlig til at tale. Senere forstod jeg havde bare ingen talevane. Præcis. Mange har vane til at lytte og læse, men ikke at tale. Længe forstod jeg alt, men jeg var stille. Stilhed blev min vane. Og netop det er pointen. Ikke at tale er også en vane, og enhver vane kan man ændre. Da jeg forstod det, var det et stort øjeblik for mig. Jeg sagde til mig selv, jeg behøver ikke tale perfekt. Jeg skal bare tale regelmæssigt. Regelmæssigt er et meget vigtigt ord. Ja, regelmæssigt betyder hver dag eller meget tit, selvom det kun er én sætning. Præcis. At tale virker som at børste tænder. Først så tænker man over det, senere sker det automatisk. Det er et godt billede. Jeg fandt en fast tid. Hver dag talte jeg højt i 2 minutter. 2 minutter er nok. Ja, jeg beskrev min dag. For eksempel, jeg laver nu kaffe, eller jeg går snart ud. Så bliver det normalt at tale. Præcis. Og så sker der noget vigtigt. Frygten bliver mindre. Det var sådan for mig. I starten fik jeg hjertebanken hver gang jeg ville tale. Men da jeg talte en lille smule hver dag, blev det normalt. Frygt kommer ofte, fordi noget er uvant. Uvant betyder nyt. Men hvis man gør noget tit, bliver det velkendt. Og velkendt er det modsatte af frygt. Pludselig tænker man ikke længere, nej, jeg skal tale. Man tænker bare, jeg siger lige noget. Præcis. Frygten bliver mindre, når man gør det tit. Det er som træning. Jo oftere du taler, desto lettere bliver det. Et råd fra mig er, forbind det at tale med noget, du alligevel gør. Det er meget praktisk, fordi du så ikke behøver ekstra tid. Når jeg laver mad, siger jeg højt, hvad jeg gør. Jeg siger for eksempel, jeg skærer grøntsager, jeg koger vand, jeg laver nu te, eller når jeg går tur, taler jeg med mig selv og beskriver, hvad jeg ser. Så bliver det at tale en del af min hverdag. Og det er netop en vane. Det er en rigtig god læringsvane. Og man behøver ikke starte med andre. Først med sig selv. Ja, det tager meget pres væk. Pres er en stor fjende, når man lærer. Hvis man tænker, jeg skal tale godt, så blokerer man sig selv. Blokere betyder, at intet kommer ud. Hovedet er fuldt, men munden er lukket. Det skete ofte for mig, især når jeg talte med indfødte. Men da jeg øvede regelmæssigt derhjemme, havde jeg færre blokeringer. Vaner hjælper mod blokeringer, fordi man ikke skal kæmpe hver gang. Man gør det bare. Mange lyttere tænker måske, men jeg laver fejl. Fejl hører med. Fejl viser, at du taler, og at tale er målet. Jeg har gjort en sætning til en vane. Det er okay at lave fejl. At vende sig til noget betyder at gøre det så tit, at det bliver normalt, og det er netop at tale. Hvis du forstår denne podcast, har du allerede grundlaget. Nu mangler kun vanen. Og den kan du starte i dag. Virkelig i dag. Med én sætning. Nu bliver dette kapitel mere stille. Det handler ikke om præstation. Det handler om dig, og det handler om vaner. Mange tænker, der er noget galt med mig. Men ofte er det ikke personen. Det er vanen. Vaner er ting, vi gør ofte. De sker for det meste automatisk. Det betyder, at vi tænker ikke over dem. Kroppen gør det selv. Derfor er vaner så stærke. Og derfor er de nogle gange svære at ændre. Det var en meget vigtig tanke for mig. Længe troede jeg er bare sådan. Jeg bliver hurtigt stresset. Jeg er tit træt.
Jeg finder ikke ro, men senere forstod jeg, det er vaner, ikke egenskaber. For eksempel tog jeg automatisk mobilen om aftenen. Ikke fordi jeg ville det, men fordi jeg var træt. Jeg ville koble af. At koble af betyder gøre hovedet roligt. Mange dårlige vaner hjælper kort med det. Præcis. Dårlige vaner er ofte ingen fejl. De er et forsøg på at håndtere stress, eller pres, eller træthed. Derfor er det vigtigt at være venlig mod sig selv, ikke streng. Et godt spørgsmål er, hvornår sker denne vane? Om aftenen, efter arbejde, om morgenen? Når man ved det, forstår man sig selv bedre. Og forståelse er det første skridt. For mig var det ofte om aftenen, altid på samme tid. Da jeg så det, blev jeg roligere med mig selv. Jeg stoppede med at kæmpe. Jeg begyndte at spørge, hvad har jeg brug for nu? Har jeg brug for ro? Har jeg brug for bevægelse? Har jeg brug for en pause? Disse spørgsmål hjalp mig. Forandring begynder ikke med disciplin. Den begynder med ærlighed. Man skal ikke forbyde sig alt. Man skal forstå sig selv. Så kan man tage små skridt. Meget små skridt. For eksempel 5 minutters ro. Eller gå en kort tur. Eller trække vejret dybt. Det hjalp mig at vælge kun én ting. Ikke mange. Kun én. For eksempel være stille 5 minutter om aftenen. Det var muligt. Nogle gange der lykkedes det. Nogle gange ikke. Men det var okay. Hvis noget ikke lykkes, er det ikke en fejl. Det er information. Præcis. Vaner ændrer sig langsomt. Gennem gentagelse og gennem tålmodighed. Hvert lille skridt tæller. Til sidst vil vi stille dig et spørgsmål. Et ærligt spørgsmål. Hvad kunne du gøre for dig selv i dag? Ikke i morgen. I dag. Skriv det ned. Eller tænk bevidst på det. Små skridt ændrer meget. Og du behøver ikke være perfekt. Kun ærlig. Men hvad hvis nogen oplever tilbagefald? Først skal vi forklare, hvad et tilbagefald er. Et tilbagefald betyder, at man går tilbage til en gammel vane. Mange mennesker tænker så, nu er alt ødelagt, men det passer ikke. Tilbagefald hører med til forandring. De er ikke et tegn på svaghed. De er en del af vejen. Når man forstår det, bliver meget lettere. Det var meget vigtigt for mig at lære. Tidligere følte jeg mig dårlig ved hvert tilbagefald. Jeg tænkte, jeg klarer det aldrig. Jeg gør altid det samme igen. Men i dag ser jeg det anderledes. Jeg ved nu, tilbagefald viser mig noget. De viser mig, at jeg er træt, eller overbelastet, eller at jeg forventer for meget af mig selv. Ordet overbelastet er vigtigt her. Overbelastet betyder, det er for meget. Præcis. Mange vil ændre for meget for hurtigt. De siger, fra i dag gør jeg alt anderledes. Men det virker ofte ikke. Krop og hoved har brug for tid. Hvis man er hård mod sig selv efter et tilbagefald, bliver det sværere. Hvis man er venlig, bliver det lettere. Venlig betyder her fuld af forståelse. Jeg har lært at tale anderledes til mig selv. Ikke, hvorfor gjorde du det igen? Men, okay, det skete. Hvad skete der? Dette spørgsmål er roligt. Det angriber ikke, og det hjælper. Det er et meget vigtigt punkt. Måden vi taler til os selv på er en vane. Mange har vane til at være hårde mod sig selv. Ja, jeg var meget streng mod mig selv. Jeg tillod mig næsten ingen fejl. Men det hjalp mig ikke. Det gjorde mig kun mere træt. Træthed spiller en stor rolle. Når vi er trætte, går vi hurtigere tilbage til gamle vaner. Det er normalt. Kroppen søger tryghed. Tryghed er et vigtigt ord. Gamle vaner føles trygge, selvom de ikke er gode. Præcis. Derfor er et tilbagefald ikke et nederlag. Det er et signal. Et signal betyder, noget er ikke i orden lige nu.
For eksempel, jeg har brug for mere ro, eller jeg har brug for mindre pres. Og her kommer et vigtigt skridt. Efter et tilbagefald skal man ikke give op. Man skal ikke sige, nu er det ligegyldigt. Man skal sige, jeg starter småt igen. Meget småt. For eksempel ændre kun én ting i dag. Ikke alt. Det har jeg gjort mange gange. Hvis en dag ikke gik godt, sagde jeg. I morgen tager jeg kun et lille skridt, og nogle gange var det skridt bare at være venlig mod mig selv. Det er også en vane. At være venlig mod sig selv. Vi vil give jer en simpel sætning. En sætning til svære dage. Sætningen er, i dag var svær, men jeg fortsætter. At fortsætte betyder bare gå videre. Nu kommer vi til slutningen af denne her episode. Vi vil kort samle dagens emner. Det handlede om vaner, gode og dårlige, og om hvorfor vi gør ting, der ikke hjælper os. Vi talte også om, at vaner ofte er automatiske og ikke siger noget om vores værdi som mennesker. Præcis. Vi talte også om, at forandring tager tid, at små skridt er vigtige, og at man må være venlig mod sig selv. Tilbagefald hører med og er ingen fejl, men en del af vejen. Vi inviterede jer til at tænke over jeres egne vaner og finde et lille skridt til jer selv. Ikke perfekt, ikke stort, men ærligt og muligt. Hvis I kun tager én ting med i dag, så er det denne. Vaner kan læres. Og de kan også ændres igen, skridt for skridt. Ingen skal klare alt på én gang. Hver person har sit eget tempo, og det er helt i orden. Vi vil gerne sige tak. Tak fordi I lyttede. Tak fordi I brugte tid, måske for jer selv. Og nu har vi et spørgsmål til jer. Hvordan kunne I lide denne episode? Var den nyttig for jer? Var der en tanke eller en sætning, som blev hos jer? Hvilke emner ønsker I til de næste episoder? Mere om vaner, om hverdagen, om følelser. Skriv gerne jeres feedback i kommentarerne. Vi læser alt. Jeres feedback hjælper os meget med at fortsætte podcasten. På vores kanal finder I mange flere episoder om forskellige emner til forskellige livssituationer. Måske er der også noget for jer der. Tak fordi I lyttede. Og på gensyn i næste episode. Vi ses snart.